Hvad så sammen med denne video? I dag skal vi lave en Dragon Ball, og jeg tænker lidt, og I ved, jeg skal, nu ved jeg, at den her challenge, jeg skal lave det i hele denne måned. Så vi vil tage nummer, før vi starter, og så vi starter om igen. Min med det her, det er, jeg vil gerne have Goku flyve, så jeg skal jeg prøve at prøve ham, og det så gør jeg lige nu. Jeg prøver en rematch for det her. Det er lidt en lortevideo for en dag, så jeg tager lige en ommer til i morgen.